Okay. Jeg har skrevet sætningen op, og jeg har blevet givet funktionen fx lige med kvadratroden af x er differentiabel med alle x med differentialkvotienten f mærke af x lige med 1 over 2 gange kvadratroden af x. Vi skal forlænge med kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0. Og så har jeg skrevet den tredje kvadratsætning op her, som skal bruges senere. Jeg vil bruge trætrinsreglen, og jeg vil starte med første trin, som hedder at opskrive sekantfeltet. Og det gør vi A. Kan med fx0 plus h minus f af 0 over x0 plus h minus x0. Det er så med kvadratroden af x0 plus h minus kvadratroden af x0 over h. Fordi x0 går ud med x0, så får den h tilbage. Yes. Så trin 2. Skal vi omskrive sekantdelingen? Og der har vi så kvadratroden af x0 plus h minus kvadratroden af x0 gange kvadratroden af x0 plus h plus x0. Sådan her. Det er så her, vi har forlænget med kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0, skal vi se. Ja. Yes. Sådan der. Det skal vi både gøre i tæller og i nævner. Så er det nogen, der hedder h. Og det er kvadratroden af x0 plus h plus kvadratroden af x0. Sådan der. Og så vi har så omskrevet sekantdelingen her, hvor at vi så kommer frem til vores kvadratsætning nu af i anden plus b. I denne her, den her i anden, og det samme med denne her. Og nævneren bliver det samme. Sådan. Så den kommer til at hedde kvadratroden af x0 plus h anden minus kvadratroden af x0 anden over h over x0 plus h plus kvadratroden af x0. Sådan der. Og det er så lige med, det er måske lidt stort, x0 plus h minus
når kvadratrodet står i anden, så går det ud med hinanden. Så det kan vi bare fjerne. Det der væk. Det der er væk. Og så har vi hernede. Og så nævner den også ikke. Nu med. Jo, og så går x0 ud med x0. Det er nok god for mig. Så lige med, så har vi så H og H, og de går ud med hinanden, ligesom en ud med en. Ja, en skal vi skrive en heroppe. Det er selvfølgelig den der H. Det kommer til at stå 0 plus sådan der. Og så kan vi gå til trin 3. Og der mangler helt klart tavle. Så vi vil gå over til den anden tavle. Yes, så er vi kommet til trin 3, sidste trin, bestemmelse af grænsefeltet. Og der har vi 1 over kvadratrodet af S0 plus H plus kvadratrodet af X0, som så lige med 1 over den er fuldstændig to af dem, og H, når H går imod 0. Så når vi har en grænseværdi for H0, så er f af x lig med kvadratroden af x differential med differentialkvotienten f af x lig med 1 over